Det er første læseprøve dag i dag. Nu skal vi endelig i gang. Den bedste skidesvejser, vi har haft i årevis. Hvad hedder han? Ja, hun hedder Alex Owens. Wow. Oh, pas på! Undskyld, det er min første dag. På planeten! Det er første dag, man møder alle, hvis vi er altså ret hyggeligt. Og se, hvem det egentlig er, man skal arbejde med et halvt år. Og det er virkelig dejligt, det er nogle virkelig dejlige folk. Og det er altid så spændende at se en masse genkendte ansigter, men også en masse nye faktisk, så det er så fedt. Og nu skal vi i gang, og nu skal man bare have mega gas og sådan noget, og jeg er fyldt med energi. Jeg hedder Linnea, og jeg hedder Birte. Man går af sådan et spændt derhjemme dagen inden, og ved ikke rigtig, hvad man skal være spændt på, men det er så forløsende, når man så kommer til første prøvedag. Ved du hvad, jeg støtter dig allerede rigeligt, og hvis du bare fik lidt fart på, så kunne du kalde dig assistant manager i løbet af 0,5. Der er mange ting, jeg glæder mig til. Jeg synes nogle af de her musiknumre og sådan dansende og alt sådan noget, det tror jeg bliver helt fantastisk.